Hej og velkommen i Mobil MD80's cockpit. Vi laver stadigvæk lidt forandringer herude, og det jeg har gang i nu, det er faktisk herovre i begge sider af cockpittet. Der skal vi have lidt til nogle opbevaringer. Nu skal jeg jo altid lave sådan, at det er rimelig nemt at skille af. Jeg kan ikke komme til udefra, så alting det skal det her til herom fra cockpit-siden af. Så de her gulvplader her, de kan jo trækkes op normalvis. Hvis jeg skal ind under og kigge på et ting til yogen eller et eller andet her. Så de her kasser her, de skulle egentlig, eller det er faktisk en bogreol, der er skåret over. Så planen var egentlig, at så skulle den gå i de her 3D-printede beslag, der er der. Og så skulle den faktisk også have haft et beslag ind på vægen her, men det er faktisk ikke nødvendigt. Nu prøver jeg lige at vise. Nu sidder den jo fint i beslagen der, så kan jeg lige. Så er den egentlig banket ind på plads, og den sidder faktisk rimelig godt. Og så har vi så en, jeg skal have monteret her, og der er også lavet beslag i, og den burde jo så gå ind her nu. En folie herover lige til at skubbe på. Så. Så den også slå ind på plads. Den skal så nok lige have et eller andet lige til at holde, men ellers så ser det faktisk rimelig godt her. Så bliver den selvfølgelig lukket af her på en eller anden måde. Skal jeg lige have fundet ud af helt. Helt nøjagtigt, hvordan det bliver. Men de der 3D-printede beslag, de er faktisk rigtig fine. Og jeg fandt ud af, at jeg faktisk har fået lavet den i en mål, så den kunne rent faktisk man kunne sætte sådan nogen i her nu. Og her har vi så bare lige det her vinkelbeslag, der bliver skruet på der, og der kan du se, her har vi sådan en bogreol. Ja, det skulle jeg så ikke gøre. Så en bogreol, der er egentlig bare skåret op i størrelse. Men der skal vi bare lige have de der vinkelbeslag skruet på. Og så kommer de her 3D-printet beslag, de kommer bare ind på gulvet og sætter, og så kan den simpelthen lige glide ind i dem der. Så ja, det fungerer fint. Så er vi kommet over i kaptajnens side, når jeg får monteret de der tre vinkelbeslag og 3D-printet holder der. Så vi skal bare have den ind på plads. Sådan der. Det er også rimelig, ikke helt, så vi godt bør, at vi skal lave en vinkelbeslag her, men det finder jeg nok ud af. Og så har vi vores kopholder i vejen nu, så det er nok det første, jeg skal have lavet, det er at få lavet en kopholder i den her, fordi ellers så får vi i hvert fald ikke kaptajn Fuglesang med ud at flyve igen, før der er kopholder i, så det må være første prioritet. Men ja, så har vi fået lidt mere plads i kopbyttet til papir og alt muligt andet. Nu skal vi lige have fundet ud af, hvordan det skal deles op. Tak fordi du har kigget med.